Jeg, nu kan jeg ikke komme op. Jeg kan ikke... Jeg er ikke mat, og jeg kan ikke komme op. Hvor er det åndssvagt. Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed Fortnite-video direkte til dit fjæs. I dag, der skal I se noget virkelig, virkelig mærkeligt, som jeg var ude for. Fordi I kender jo godt de her boomboxer, som er blevet tilføjet til spillet. De smadrer jo alt, hvad der er omkring en. Og så er der jo også nogle huse, som har en vis kælder. Og hvis du smider en boombox ned i et hus, og du så er nede i den kælder, og du ikke har nogen mats til at komme op, jamen det får vi i hvert fald se i dag, hvad der så sker. Så hvis du godt kan lide den her video, jamen så husk at vise det ved at klikke på like. Og hvis du ikke er en del af Funder-kanalen, jamen så husk at klikke subscribe. Vi vokser hver dag, og det er super fedt. Og hvis du yderligere har lyst til at vise din support til Funder-kanalen, jamen så husk at bruge Funder-koden i Supporter Creator inden i itemshoppen i Fortnite. Men ikke mere sniksnak, lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Var der slet ikke nogen, der landede i retail? Jo jo. Nej. Kom at me, bro. Så kom. Men var han hoppet ud? Og han hoppede ud der? Okay. Let's go. Så kom, bro. Så kom. Hvad er det der? Hvor er det han? Jeg tjekker lige, hvad det her er. Uff! What do you want, bro? Okay, hvor er du? Du er herhenne. Oh, bro! Jo, du kan da ikke bare gøre det der! Ja, det der var dårligt. Uff! Jeg skal tit! Da, lad os tage fly. Okay, det her... Vi skader det faktisk rimelig meget. Men vi skal bare hoppe ud, lige snart vi bliver beskudt. Tænker jeg. Ej, der er flere fly her, okay. Sidder der? Der sidder en derinde! LOL! Er det mit skjold? Damn. Det er mit skjold, mate! Awesome. Ah! You crazy, bro! Yo, bro! Hvorhen? Der nede. Oh my god! Okay, det er det. Kom, mate. Ah! Uff! What? How are you not dead? I fell ned. Oh, let's go. Bro, cha! He is dead, mate. Definitely dead, mate. Bro, you did. You did, bro. You did. Leave me alone. Stop. Jeg skal lige have en kop kaffe. Shit, mate. Yo, bro, jeg sidder med en kop kaffe i hånden. Stop! Okay, må du være glemt. Vi drikker ikke kaffe. Det er jo later, alligator. Okay, alle har bare overtaget de der tårnhøje. Ja, det tænker jeg nok. Hvorfor er det, at der ikke er nogen, der gider at gå efter ham der? Altså, jeg er ikke ærligt, tager dig sammen med. Du kan ikke engang ramme med din sniper.
prøver lige den igen, ikke? Ej. Åh, jeg er en klap her. Stadigvæk to tilbage. Okay, ham der, han der. Ej. Bros. Åndssvagt. Åndssvagt. Hvor er du, bro, bro? Jeg er her, bro. Bro! Jeg nu kan ikke komme op. Jeg kan ikke. Help. Jeg kan ikke komme op, fordi jeg har ikke flere. Jeg er ikke mat, og jeg kan ikke komme op. Hvor er det åndssvagt. Jamen legit, hvor er det åndssvagt. Det var... Guys. Der er ikke nogen, der kommer ned med nogle ting, eller hvad? Hvor er det lige om lidt, ikke? Kom her ned til mig. Kom her noget, guys. Oh, yes. Giv mig de mats. Nej, den vil jeg ikke have. Mm. Kom nu. Giv mig nu. Nej. Nej, det er lige på kanten. Okay, jeg har en idé. Jeg kan ikke engang stå på den. Nej. Oh, her. Hvis jeg tager den der, ikke også? Ja. Og så sætter den her. Det kan jeg nok ikke engang, kan jeg det? Jeg kan ikke engang sætte den! Oh, okay, jeg kan faktisk godt. Jeg skal bare lige... Kom nu, mate! Hvad mener du? Kom, guys. Kom glad. Jeg sidder hernede. Man. Ej, men altså... No! Så har jeg ikke flere skud! Det var så tæt på, at de ville redde mig! Beep. Han skulle bare herned. Han skulle ned og hygge. Oh my god. Bliver det ved?
Beep. Jeg har ikke nogen glemte jeg. I'm an idiot. Yo, hvad var det der? Oh my god, bliver bare laser. Bro. Holy. Whoa. Så han skyder mig der. Jeg prøver at give ham lidt sådan stress på, og så flyver vi. Kom nu. Please ikke snipe mig. Hvis han snipede mig, ikke også? Uff. Det ville være galt. Hvordan rammer jeg ham der? Ærligt. Oh, sådan. Vi ser en kill game igen.